blev vedtaget. Og det synes jeg, vi er nødt til at sige. Det kan ikke nytte noget, man bare stiller det op og siger, at det her det er benhård økonomisk politik. Det handler om, at vi skal have kvalitet i systemet også. Og det er det, vi hører jer sige i dag her. Det kan I ikke give os, hvis I ikke får den ekstra tid, der skal til. Men jeg bliver nødt til at fortælle jer, at vi står også i en situation, hvor vi skal sige, jamen hvad gør vi for at få flere læger til Danmark? Hvad gør vi for at få læger ud i yderområdet? Hvad gør vi for at få de bedste læger uddannet i fremtiden? Og det er det, vi prøver på, og det er også derfor, der er kommet flere læger ind på studiet. Det må I indse, at det er der gjort over de senere år, ikke alene læger, men anden sundhedsfaglig personale. Jeg synes, det er en nødvendighed at sige det her i dag. Det handler ikke bare om vold, politik, det her, og vi har som politikere ikke været inde omkring det. Der er lavet en lignende bekendtgørelse omkring et andet område, hvor lægerne også har råbt vagt i gevær. Det er kosmetologområdet, hvor man siger, at der vil man kort. Ja, jeg er også færdig nu. Der vil man gå ind og lade udlægerne ordne noget af kosmetologernes virke i det daglige. Og det har undret mig. Hvorfor gør man det? Anne? Det her det er en politisk proces, og nu skal I høre, Birte, hun er begyndt at flytte på sig. Det her samråd, vi havde, der åbnede han jo op til sidst for, at læger, ikke bare læger uden grænser, men altså læger, der lavede humanitært arbejde, det skulle man kigge på. Og hvorfor? Fordi Læger uden grænser og FADL var inde over det her problem. Ting flytter sig. Det I så selvfølgelig skal give af os i Sundhedsudvalget af oplysninger undervejs de næste par år, det er, får vi de der kursudstillinger, som Preben han har lovet. Fordi det er jo fuldstændig rigtigt, at det er hurdlen for, at vi får de der speciallæger forløb igennem. Jeg husker stadigvæk, hvis jeg tror det var 97, og jeg efter lang tids klagen hos Carsten Koch fik 10 kursudstillinger i psykiatrien. Og så skal vi så også prøve at se, hvordan kan vi få flere uddannelsespladser. Der har været forslag, SF har kommet med det også, om at få en lægeuddannelse i Aalborg. Og Dagens Medicin blev overdænget af mange indlæg om, at det var en rigtig dårlig idé. Jeg vil bare godt have at vide, hvad gør vi så, hvis det er, at vi skal sikre, at Danmark stadigvæk er helt? Hvordan sikrer vi, at folk i Nordjylland også kan få lavet ting og sager ved deres næser, ikke? Hvordan kommer vi videre i det der forløb, således at vi er sikre på, at vi har et helt Danmark på lægeområdet også. Tak for i dag. Ja. Bare sige, at jeg tror, at man skal regne med, at både Bertel Haarder, Kolon og Lægeforeningen vidste, hvad de gjorde, da de konstruerede en situation med lægemangel. De mente alle tre, at det havde de en klar interesse i, og i dag må man spørge sig selv, hvem der var der vandt. Jeg er ikke sikker på, at lægerne er helt sikre på, at det var Lægeforeningen, der vandt. Så bare to ting. Der er jo en grund til, at man starter med pisken og 4-årsreglen, og ikke med forbedringer. I forhold til at afsætte flere penge til uddannelsespladser, i form af at afsætte og give mulighed for, at man tager uddannelserne mere alvorligt, at man hæver kvaliteten, og dermed også gør det mere attraktivt at søge de steder hen, og det måske det er svært at trække folk. Det er fordi, man har valgt at starte med pisken, så bare den lille beskedne bemærkning, at måske Birte Skaarup altså ikke fuldstændig undervurderer sin egen indflydelse i dansk politik. Sagen er, at i det øjeblik, Birte siger til Lars Løkke, det går ikke, den kødkold, som du ser få lavet om, så bliver den lavet om. Nu skal jeg jo ikke starte debatten forfra. Men nej, det skal du nemlig ikke. Men jeg bliver altså nødt til at forholde lidt på de der tal. Det er rent demagogi, som sædvanligt du kommer med. Og jeg vil gerne sige en ting, at antallet af optaget på medicinstudiet har aldrig været større, end den er nu. Og vi regner i 2009 med at få 900 færdiguddannede kandidater. Vi kan ikke trylle på én gang. Der skal også være kvalitet i den uddannelse. Og hold nu op med at sidde med alt det her gamle beton, som du hælder ud her. Det vi skal, det er sikre, at de læger, som vi har brug for, speciallæger, får en ordentlig uddannelse i fremtiden af hensyn til at sikre, at vores danske borgere får en super kvalitet i den behandling, når de møder enten den praktiserende læge eller møder sygehusvæsenet.
Og så lad os... Du kan få en kort replik, Jens Peter. Vil du have en kort replik? Ja, fordi hvis man holder sig til fakta, og det kan høre, det ligger Preben lidt fjernt, så blev der optaget i 2001, 1086, og i 2007, 1183. Og hvis man ser på, hvor mange danskere, der blev optaget, så blev der optaget 807 i 2001, og i 2006, 736. Der ligger ikke tal for 2007. Altså, et fald, det er hele det der svenske diskussion, der er. Så derfor er der ikke sket noget væsentligt skred, men der skete et væsentligt skred op til 2001. For der optog man tilbage under Slytter på 400, der optog man på 400. Det kan du vende i det svar, der ligger til sundhedsudvalget. Det ligger meget præcist. Og derfor synes jeg, at hvis vi taler om, hvem der er demagoger, så tror jeg, at du fører ind på det, du kan sige. Ja. Vi kommer til at slutte debatten her med en konstatering af, at der er politisk uenighed. Men jeg er sikker på, at politikerne har lyttet til jer og vil nu bære budskaberne videre til deres respektive chefer. Og så bliver der garanteret gjort noget ved det her. Skal vi ikke sige tak til politikerne? Ja, jeg vil egentlig bare komme med et par enkelte korte afsluttende bemærkninger. Det tager ikke mere end en minuts tid. Jeg vil selvfølgelig igen sige tak til sundhedsordførerne for, at de har tid til at møde op her i dag, og selvfølgelig også til alle jer ude i salen for en meget stor diskussionslyst, som sikkert kunne fortsætte mange timer endnu. Fra fagets side, der har vi selvfølgelig siddet og noteret de forslag, der er kommet her i dag, og selvfølgelig også mange af de kommentarer, der er kommet her til sidst. Og jeg synes, det er vigtigt at se, at det jo selvfølgelig ikke kun er politikernes ansvar for, at der sker noget på det her område. Der er flere, der siger, så er det jo i lige så høj grad os som organisationer, der skal være med til at skubbe til den her proces. Det må vi også være med til fremover. Så derfor vil vi i faget nu tage initiativ til, at vi laver et idékatalog over de ting, der er kommet fra forskellige sider her indtil videre, og selvfølgelig også fremsætte det til såvel sundhedsordførerne, som selvfølgelig også jer, der har været til stede her i dag. Og ja, det kan også godt være, at Lægeforeningen kan have brug for det. Jeg håber, at i hvert fald, at vi kan bruge sådan en katalog til et afsæt til det videre arbejde, og jeg håber også, at jer ude i salen vil tage forslagene med til de fora, hvor I nu befinder jer. Og jeg tror, hvis vi kan opnå det mål, så synes jeg i hvert fald, at i dag har været en succes. Jeg vil i hvert fald sige mange tak, fordi I kom. Det var, hvad vi havde forberedt. Tak.